Du lytter til P1. Regeringens støttepartier har hidtil stået sammen om at presse regeringen for at få de danske børn i Syrien hjem. Men kun to ud af de tre støttepartier er med i den politiske aftale om en taskforce, som udenrigsminister Jeppe Kofod præsenterede i dag. De radikale mener, at det er det første afgørende skridt mod at få børnene hjem. Enhedslisten mener, at det er en syltekrukke. Vi tager den debat lidt senere. Når grønlænderne går til valg efter påske, handler det ikke bare om interne forhold i Grønland. Det handler også om storpolitik og Grønlands rolle i verden. Det siger en tidligere grønlandsk toppolitiker. Hun mener, at politikerne står over for vigtige valg, ikke mindst om forholdet til Danmark, når stormagterne øger deres interesse for Arktis. Da syriske flygtninge gik på danske motorveje i 2015, kom det som noget af et chok. I dag er det Bosnien, der oplever, at flygtninge og migranter vandrer gennem landet i tusindtal på vej mod EU. Vores udsendte er i en af lejrene i området og fortæller om, hvordan bosnierne reagerer på, at migranter nu er strandet i deres land. Jeg hedder Søren Carlsen. Mine værtskolleger er på påskeferie, så jeg klarer chancen alene. Med mig som redaktør har jeg dog Erik Wier. Velkommen. Vi begynder med den aftale, som regeringen har indgået i dag sammen med SF, de radikale, Venstre, Konservative og Liberal Alliance. Den går ud på at lave en, eller nedsætte en taskforce, der skal undersøge, hvordan børn med dansk tilknytning kan hentes hjem fra lejre i Syrien til Danmark uden deres forældre. Det fortalte udenrigsminister Jeppe Kofod. Vi har altid haft ønske om at hjælpe børnene. Nu er vi enige i en bred kreds af partier om, at vi skal bore ud, hvordan det kan gøres uden at forældrene følger med. Og det er det arbejde, der bliver sat i gang nu i det her taskforce. Ja, den taskforce, som nu bliver sat i gang for halvanden måned til at løse opgaven, den skal aflevere et resultat den 15. maj. Knud Folchak, velkommen. Tak. Du er advokat for flere af kvinderne og deres børn, der befinder sig i de kurdisk kontrollerede Al-Rosh og Al-Hol-lejre i det nordøstlige Syrien. Hvad mener du om, at regeringen og et flertal i Folketinget nu har besluttet at nedsætte sådan en taskforce? Altså, jeg er da tilfreds med, at man begynder at få udredt de her sager, også juridisk. Det har vi jo bedt om ret lang tid. Så det er godt, at vi nu får de juridiske fakta på bordet og får afklaret, hvilke rettigheder de her børn har, og hvad virkeligheden er, både humanitært og rettighedsmæssigt, også i forhold til international lovgivning. Det, der selvfølgelig bekymrer mig, det er det her med, at man undersøger, hvordan man kan få børnene hjem, uden at møderne skal med. Jeg håber jo, at det bliver sådan, at man bliver klogere i den her taskforce-udredning, og at man så finder ud af, at børnene ikke kan komme hjem, uden at møderne også kommer hjem. Hvordan kan du sige, at det er så skråsikkert, at du håber eller regner med, at det er det, der sker? Altså, der er internationale regler, som Danmark skal efterleve og skal overholde selvfølgelig, og det er jo blandt andet torturbestemmelsen i den europæiske menneskerettighedskonvention. Og hvis man ser på børnenes situation, altså, børnene har nogle rettigheder, og man kan jo ikke græde på de rettigheder. Man kan jo ikke sige, at vi vil gerne efterkomme dem næsten. Man skal jo efterkomme dem 100%. Og børnene har selvfølgelig ret til at være sammen med deres familie, deres mødre. De har været i bomberegn i nogle år. De har siddet op til fire år i en fangelejr i telt på 12-15 kvadratmeter. Selvfølgelig har de ret til, og det er helt afgørende for dem, at de har deres mødre med. De har aldrig haft andet. De har aldrig fået påskeæg. De har aldrig haft en bedstemor eller bedstefar. De har aldrig gået i institution eller været på en legeplads. De kan ikke skilles fra deres mødre. Det siger alle, der har forstand på det her. Og det siger de internationale regler også. Men, så jeg håber, at taskforcen... Ja, fordi mener du i virkeligheden, Knud Folchak her, at den her taskforce er blevet sat på en umulig mission, for det kan ikke lade sig gøre at finde en løsning, hvor børnene kommer hjem uden deres mødre? Nej, nu har jeg jo noteret mig, at allerede et par timer efter aftalen blev indgået, så er der lidt uenighed om, hvad aftalen egentlig er i sin konsekvens, altså hvad der skal ske, alt efter hvad taskforcen finder ud af. Altså nogle af de partier, der tilslutter aftalen, mener jo, at der er en konsekvens af, at taskforcen finder frem til, at man ikke kan tage børnene hjem uden møderne, og andre mener det ikke. Så det her er vel en, hvad skal vi sige, 6 ugers udrednings- og i værste fald fortrængningsaftale. Men jeg håber på det positive og satser på, at man når frem til, at man skal følge lovgivningen, og man skal følge børnenes tarv, og dermed tage de børn hjem sammen med deres mødre.
Ja, nu siger du, at alle siger, at det kan ikke lade sig gøre. Børnene har krav på at få deres mødre med hjem. Men et flertal, regeringen og et flertal af partierne i Blå Blok, argumenterer med, at mødrene har vendt Danmark ryggen. De har støttet et terrorregime, som har erklæret krig mod os, og som vi selv har været i krig mod. Hvorfor skulle vi have nogen som helst forpligtelser til at hjælpe mennesker, som bekæmper Danmark og det, vi står for? Jamen, det er igen børnene, der er udgangspunktet for den her problemstilling. Børnene har nogle rettigheder i henhold til internationale regler. Og det er jo domstolene, altså politikerne laver reglerne og diskuterer politik. Det er jo domstolene, de danske domstole og de internationale domstole, som afgør retsreglerne. Og børnene har nogle regler, eller undskyld, nogle rettigheder i henhold til de her regler. Og det er retten til et liv og retten til en optimal behandling i en humanitær katastrofe. Og der har børnene, eftersom er danske børn, altså danske statsborgere eller danske børn med rettighed til at blive dansk statsborger, de har rettigheder indholdt til de her regler, og dem kan man ikke politisk gradbøje efter, hvad man mener på Christiansborg. Så det er en juridisk udredning, der er brug for, og det får vi nu. Det er rigtig godt. Og så må vi selvfølgelig håbe på, at man politisk siger i Folketinget, okay, hvis reglerne er sådan, så må vi også efterleve dem til gavn for børnene og til gavn for en korrekt afgørelse. Der kommer til at gå 6 uger, før at den her taskforce skal aflevere sin redegørelse. Den skal afleveres den 15. maj. Hvilken betydning får det for de børn, som du blandt andet er i kontakt med, at der nu går 6 uger mere? Det er selvfølgelig en af de ting, som er betænkelige ved aftalen, det er, at der skal gå så lang tid, fordi nogle af de her sager er jo udredt. Der ligger jo helbredsanalyser eller undersøgelser og ekspertvurderinger, blandt andet på den pige, der har PTSD, den 4-årige pige. Så der er nogle af de her sager, som er udredt, og nu behøver man vel ikke at sige, at der skal gå 6 uger. Man kan jo håbe, at det her kan være en successiv proces. Og så har jeg noteret mig, at man også har aftalt, at man skal i gang med evakueringsaftalerne, med forhandlingerne med kurderne, og det er så også en positiv ting. Men derudover, det er betænkeligt, at der skal gå 6 uger, når vi snakker fængsel, når vi snakker fangelejre, når vi snakker børn i et af verdens farligste steder. Så er det selvfølgelig betænkeligt, at der skal gå så lang tid. Der burde man tage timer eller dage eller maks uger, men 1,5 måned, det er meget lang tid. Men du regner altså med, Knud Folsak, at den her taskforce kommer frem til, at det kan ikke lade sig gøre ifølge international ret, at hente børnene hjem uden deres mødre. Så udfaldet af det her må være forudsigeligt, efter din mening, i et eller andet omfang i hvert fald. Rosa Lund fra Enhedslisten mener, at det er bare en syltekrukke i virkeligheden. Hvad siger du? Ej, jeg synes, man skal modtage en hvert positivt initiativ i den her sag, skal man modtage med behersket og, hvad skal vi sige, kontrollerende optimisme. Og det er det, jeg vælger at gøre, og så må vi håbe, at man hurtigt kommer videre i sagen hen imod den rigtige afgørelse. Men jeg kan frygte, at det er ikke en udredning, men en forhalingsproces. Men jeg vælger at tro på, at man vil hen mod den rigtige løsning. Tak skal du have, Knud Folsak. Selv tak. Som altså er advokat for flere af kvinderne og deres børn, som befinder sig i de kurdiske kontrollerede lejre i Syrien. Vi har politisk debat om det her senere i udsendelsen. Rosa Lund fra Enhedslisten, som altså mener, det er en syltekrukke, er her, og hun skal debattere med Martin Lidegaard, udenrigsordfører for Radikale Venstre. Der har den seneste tid været heftig debat om fødende kvinders rettigheder. Flere kvinder har blandt andet her i DR fortalt om dårlige oplevelser på fødegangene, og et borgerforslag, som 50.000 indtil videre har skrevet under på, kræver flere ressourcer til fødegangene. I dag var sundhedsminister Magnus Heunicke så indkaldt i samråd for at redegøre for, hvilke initiativer regeringen vil tage for at støtte forholdene eller styrke forholdene for fødende før, under og efter en fødsel. Det var SF og Enhedslisten, der havde indkaldt til samrådet, og SF's Kirsten Normann Andersen indledte med at fortælle, hvad det er for nogle oplevelser, fødende kvinder har haft. Der er Amanda, som er 9 timer inde i fødselsforløbet, og så alligevel bliver sendt videre i en taxa fra Herlev til Slagelse, en tur på 90 kilometer med stærke vejer. Det er en barsk situation at være i. Eller Malene, som først bliver sendt fra Herlev til Hvidovre, og så tilbage fra Hvidovre til Herlev under et fødselsforløb. Det er nogle vilde eksempler, som vi er blevet præsenteret for. Med her er nu Birgitte Halkær Storgård, jordmor og formand for Foreningen for Ældre og Fødsel. God eftermiddag til dig. God eftermiddag. Altså, der har været nok af de her beretninger, som også Kirsten Normann Andersen fortæller om her. Hvad er det efter jeres mening, der er problemet på de danske fødegange?
Jamen, jeg tænker, at en af de helt centrale problemer, det er simpelthen, at der er så mange brugere nu, der har oplevet nogle uværdige og traumatiske forløb, som gør, at der faktisk har opstået sådan en fuldstændig manglende tillid til systemet. De står tilbage med en oplevelse af svigt og vrede. Mange afslutter deres vidnesbyrd med at sige, at de vil faktisk ikke have flere børn. Og der er faktisk også nogle vidnesbyrd, der kommer frem, som I også har bragt på DR, hvor man faktisk næsten kan tænke, at patientsikkerheden i nogen grad faktisk også er truet af travlhed. Men hvordan er det kommet dertil? Ja, hvordan er det kommet dertil? Det er i virkeligheden et rigtig, rigtig godt spørgsmål, men man kan jo se, at der over de sidste 15-20 år er sket et markant fald i antallet af fødesteder. Det er fra nogen af 40 til nogen af 20 fødesteder, så der er sket en eller anden form for effektivisering, en eller anden tankegang om, at man skal udnytte ressourcerne bedre og bedre og bedre. Og det gør jo simpelthen, at ja, der er jordmødre, der ikke ønsker at arbejde under de forhold, og fødende kommer ind og har en oplevelse af, at de føder lidt samlebånd, eller de bliver sendt rundt omkring, fordi der simpelthen er så travlt. Ja. Og så tænker jeg også, at der er sket et eller andet i forhold til, at der er blevet sparet på sådan en helt basal omsorg. På omsorg, som har en sundhedsfremmende værdi. Der er blevet sparet på tid i jordmorkonsultationerne. Der er blevet sparet på fødselsforberedelse. Region Hovedstaden har nærmest ikke nogen fødselsforberedelse. Det tænker jeg også, at det er et kæmpe problem. Der har også været samråd i dag. Magnus Heunicke skulle svare på, hvad han vil gøre. Og du har sagt til os tidligere i dag, at du gerne eller håbede på, at du ville få en fornemmelse af, hvor sundhedsministeren gerne vil hen, hvad han vil gøre. Og han siger så i dag, at altså i forbindelse med samrådet, at der er brug for mere fokus på de fødendes forhold og flere ressourcer til fødegangene. Hvad tænker du om den besked fra ministeren? Jamen, jeg tænker da, at det er en rigtig positiv besked. Jeg er slet ikke i tvivl om, at ministeren han faktisk har hørt det, og jeg er slet heller ikke i tvivl om, at han ser, at der er et alvorligt problem her. Jeg er nok mere betænkelig ved at sige, jamen, hvor hurtigt er det skal gå det her? Sundhedsministeren han lægger jo op til, at vi skal vente på, at anbefalinger for Sundhedsstyrelsen vedrørende svangerområdet, de udkommer og organisering af. Der har været to udkast i høring fra Sundhedsstyrelsen, og han siger, at det skal vi vente på, og så skal det ind og ligge i en sundhedsplan. Og jeg er nok der, jeg tænker, at der er faktisk en del kvinder her, der beskriver så massive problemer, at måske kan vi faktisk ikke helt vente på, at det skal ind i en sundhedsplan sammen med alle mulige andre områder. Så du mener, der kan gå for lidt for lang tid her. Magnus Heunicke, han siger, at ja, der er brug for ressourcer, men så siger han også sådan her. Noget handler selvfølgelig om økonomi, men noget handler også om organisering, noget handler om medarbejdere, noget handler om fastholdelse af medarbejdere, noget handler om forebyggelse, noget handler om tryghed. Ja, altså når man taler om sundhedsområdet, så kommer man meget nemt til at tale om penge og ressourcer. Men er du enig med ministeren her, Birgitte Halkjær Storgaard, at det ikke kun handler om penge? Der forsvandt Birgitte Halkjær Storgaard, der vist nok lige ud af æteren. Jeg ved ikke, om hun troede, at nu tog ministeren over, og hun ikke skulle være med mere. Men jeg tror, vi prøver at kalde hende op på telefonen. Eller så skal jeg i hvert fald have vide, hvor vi så går. Undskyld. Ja, der var du. Ja, der er du der. Ja, undskyld. Der var lige lidt knas på min linje her. Om jeg er enig med ham? Ja, præcis. I, at det handler om organ. Vi har fået en rigtig dårlig linje her, Birgitte, hvis du kan høre mig. Ja, du det falder er lidt ud. Sikkert, men du falder lidt ud. Jeg ved ikke. Der er meget forsinkelse på linjen her. Ja. Skal vi give det en chance mere? Bare prøv at fortælle, om du er enig med, at det også handler med ministeren om, at det også handler om andet end penge. Ja, helt sikkert. Det handler også om organisering, og det handler også om forebyggelse, som han siger. For der er jo for eksempel kvinder, der kan fortælle det her med, at de ser en forskellig jordmor igennem hele graviditeten, og man når ikke rigtig at opbygge et tillidsforhold til hende. Man har ikke rigtig tid til at snakke med hende omkring de bekymringer, som man kunne have. Så der er helt sådan noget organisering, man skal ind og se i, hvordan kan man sikre kvinder, at de får et ordentligt forløb frem til fødslen, og måske endda også komme til at føde med den jordmor, som de har kendt i løbet af graviditeten. Hvordan kan vi måske også se, at det er
den jordmor eller nogle af de samme jordmødre, man også ser i sådan den mere forebyggende indsats, og man faktisk også ser hende efterfølgende, så man får mulighed for at få samlet op på sit forløb. Så ja, der er så meget mere andet end økonomi i det her. Ja, fordi der bliver blandt andet også talt om manglen på jordmødre, og det er svært at fastholde jordmødrene i faget, men er det det, der er problemet? Altså, er der færre jordmødre i dag, der var tidligere? Eller handler det i virkeligheden om mere om de vilkår, jordmødrene har for at udføre deres arbejde? Der er masser af jordmødre. Det tænker det her jordmødreforeningen og flere private, privatpraktiserende jordmødre også ved at sige, at der er masser af jordmødre. Det er jo ikke det, der mangles. Der mangles forhold og vilkår, som jordmødrene de har lyst til at arbejde under. Jeg tænker, man kan jo ikke byde nogen at arbejde under nogle vilkår, hvor de har så travlt, at de ikke kan levere den kerneydelse, som de faktisk ønsker at levere. Tak skal du have, Birgitte Halkær Storgård. Kan det være så lidt? Ja, det, er det en solsort, du har, der synger derude? Ja. Ja, det er måske forklaret måske, at du er lidt ude på landet her, og langt væk fra en internetforbindelse, som kan føre sikkert igennem her. Jeg er ikke på nu, vel? Jo, du er på nu. Nå. Jeg har forældre, der ringer op på en telefon, samtidig med jeg er igennem, og bruger min telefon til at være på radioen i. Nå, okay. Men tak skal du have, fordi du var med her, Birgitte Halkær Storgård. Ja, tak. Jordmor og formand for Foreningen for Ældre og Fødsel. Hvis man drejer på en globus og ser den fra Grønlands side, så ser man straks, hvordan Grønland ligger lige der i smørhullet mellem USA, Rusland og Kina på toppen af kloden. Og dermed ligger Grønland også i et krydsfelt mellem de store nationers interesser. Og tidligere præsident Donald Trump gjorde USA's interesser meget klare, da han kom med det her tilbud. Well, a lot of things could be done. I mean, essentially it's a large real estate deal. A lot of things could be done. Vi kunne købe Grønland som en stor ejendomshandel, overvejede præsident Trump her tilbage i 2019. Tilbuddet blev klart afvist dengang fra dansk og grønlandsk side. Men det gjorde USA's, eller man kan sige, at USA's interesse i Grønland, den blev til gengæld imødekommet som mere generelt. Blandt andet har USA genåbnet sit konsulat i Nuuk og investeret millioner i civile projekter i Grønland. Så når grønlænderne går til parlamentsvalg her efter påske, bør det også handle om Grønlands nye plads i verden, lyder det fra flere sider. Blandt andet fra dig, Sara Olsvig. Velkommen. Tak. Du er Ph.D.-stipendiat på Grønlands Universitet og skriver netop om Grønlands udenrigs- og sikkerhedspolitiske interesser. Og hvis vi lige skal præsentere dig lidt mere, så er du tidligere formand for IA, et venstrefløjsparti på Grønland, eller i Grønland, som er medlem af, du har været tidligere medlem af parlamentet også i Grønland, og det IA minder om SF i Danmark, man kan sige det sådan. Hvordan vil du beskrive den forøgede udenrigspolitiske interesse for Grønland? Ja, man kan jo sige, at der har været en jævn interesse fra USA, eller et behov for at have en fod inde i Grønland fra USA's side op igennem historien, og særligt selvfølgelig fra 2. verdenskrig. Under krigen havde man en meget stor tilstedeværelse i Grønland og opdagede ligesom, at der var noget ved Grønlands geostrategiske position, som var rigtig vigtigt for USA. Og den vigtighed har jo sådan set været der. Selvfølgelig fluktuerede lidt i forhold til, om der var kold krig og ikke kold krig, men i de seneste år igen ligesom opblussede, i hvert fald kommet på dagsordenen igen i højere grad for USA, særligt i de her år, hvor man ser den her stormagtsrivalisering, som USA jo spiller meget ud med i sin egen Great Power Competition-linje. Og det gør jo, at Grønland er nødt til at finde ud af, jamen, hvor står man i alt det, og hvad er egentlig ens egen strategi for udviklingen i Arktis? Ja, hvordan kommer, nu nævner USA her, hvordan kommer Kinas og Ruslands interesser i særlig grad til udtryk? De kommer jo, særlig Kinas interesser kommer jo i udtryk, både på en måde, som handler om, at også Grønland har en interesse i Kina. Det er jo sådan i dag, at Grønlands næststørste marked for det, vi eksporterer mest af i Grønland, og det er jo fisk og skaldyr, jamen det ligger i Østasien og inkluderer også Kina i høj grad.
Samtidig er Grønland jo lige nu ved at etablere en repræsentation, en diplomatisk repræsentation i Beijing, som skal dække Østasien. Og det her historiske forhold til Kina, som handler om at handle med sin, eksportere sine produkter, det er jo fortsat vigtigt og måske endda endnu mere under pres lige nu, fordi at Brexit har betydet, at Grønland også skal ud og lave en ny aftale med Storbritannien, og det er ikke kommet på plads endnu, og det koster fiskerierhvervet en masse penge lige præcis i de her år. Så man kan sige, at Grønland har fået en mere central placering i sådan international storpolitik. Hvad er det så for en debat, du gerne så foldet ud her i forbindelse med valgkampen op til valget i Grønland efter påske? Noget af det, jeg synes er interessant at se lidt tilbage på, det er jo, at dengang amerikanerne sidste gang kom og var meget interesseret i en øget tilstedeværelse og samarbejde med Grønland, det var op til aftalen i 2004, Igaliku-aftalen, som den hedder, hvor Grønland trådte ind i det forhold mellem Grønland, Danmark og USA og blev en ligeværdig part. Og lige siden, at Clinton-administrationen i slut 90'erne havde udtrykt et ønske om at opgradere Thule Air Base missilforsvarssystemet, havde Grønland udset sig en rolle i den forstand, at man ønskede at sidde med ved bordet og erklærede, at man ville være med. Og det affødte så i de 4-5 år grundige debatter i parlamentet i Grønland, som omhandlede, jamen, hvad er det så for en position, Grønland ønsker? Og man konkluderede til sidst, at man ønskede sådan set, at man skulle være med til noget fredsbevarende ved sin tilladelse til, at amerikanerne kunne opgradere missilforsvarssystemet dengang. Og det er så den debat, som faktisk mangler i dag. Altså man modtager jo ligesom nyhederne, og der ageres også i forhold til handlen, at man siger, jamen, Greenland is not for sale, but open for business. Men man tager ikke den dybere debat omkring, hvad Grønland selv ønsker for Arktis. Er det øget militarisering? Ønsker man at være med der i det, der kan tolkes som militarisering? Eller ønsker man et klart budskab om, at det skal være fredsbevarende aktiviteter eller karakter, den rolle Grønland har? Ja, for det er jo nemt at sige, kom her til USA med jeres hjælpepakker, eller sige, det er da dejligt, at vi kan handle rigtig meget med Kina. Men du siger, at man skal så også tage sådan mere politisk stilling til, hvad skal fremtiden være for Arktis? Hvorfor tager man ikke den debat, som du siger, man ikke gør? Jamen, jeg tror, der er jo rigtig, rigtig mange ting på dagsordenen, og særligt også ved det her valg. Selvom økonomien jo har været forholdsvis stabil, også på trods af pandemien i Grønland, jamen, så er fiskerierhvervet under pres. Det handler både om de eksterne faktorer, altså som jeg nævnte før, pandemien kan gøre noget ved markederne i Østasien. Der er ikke nogen ny aftale med Storbritannien endnu. Men også interne faktorer, som handler om, kan man sikre et bæredygtigt fiskeri, så ressourcen er der, også til de kommende generationer. Så det ekstra pres, der ligger der på de fokus, på de områder, det kan også være bolig og personer med handicap og sociale forhold, det gør måske, at fokus ikke er så meget på, hvad er Grønlands rolle i verden egentlig, og det tror jeg, at vil være godt at få debatteret lige nu, hvor USA jo sådan set, vi ser det med Trump, men sådan set også før Trumps udmelding, har udset sig en ny og større rolle, både i Grønland og i Arktis generelt. Så den debat, den skal jo tages nu, sådan så den dagsorden ikke sættes af andre end Grønland, men altså at Grønland selv også får lov til at præge, hvad er det for en rolle, man vil have i Arktis. Ja, du er selv tidligere politiker i partiet IA. Hvilken rolle mener du, Grønland skal have? Ja, men altså, der er jo, man kan sige, det grønlandske folk har jo ikke været et folk, som nogensinde har draget i krig, for eksempel. Ikke? Hvad skal man sige, hvis man kigger tilbage i den kultur og de traditioner, man har som inuit, jamen, så er det jo fredelig sameksistens. Der kan godt have været nogle enkelte konflikter her og der, men for at overleve i Arktis har man jo brug for hinanden på en anden måde end mange andre steder i verden. Så jeg vil da synes, det ville være fint, hvis Grønland ligesom kunne basere sine principper og værdier som en nation i verden og i Arktis på de værdier. Men altså, det kunne det for eksempel få konsekvenser i forhold til Kina og Rusland?
Ja, man er i hvert fald nødt til at få debatteret, hvordan man løser balance, der skal findes, eller finder den balance, der skal findes, for at sikre sig, at man stadigvæk har nogle gode eksportmarkeder. Og jeg forudser også, at der kommer lidt den samme situation i forhold til råstoffer, fordi Grønland vil jo generelt gerne udvinde forskellige former for råstoffer, også sjældne jordarter. Nu debatteres det, om det skal være et projekt med uran eller ej. Der er også andre projekter med sjældne jordarter uden så meget uranlødighed, som lige præcis det projekt, der debatteres allermest. Og skal man arbejde med sjældne jordarter, jamen så er det Kina, der har know-how i de her år, og der vil gå mange år, før USA eller andre kommer på et niveau, som kan konkurrere med Kina. Og derfor så vil man nødvendigvis skulle have et eller andet forhold til Kina, både gennem fiskeriet og råstofferne i de kommende år. Og der er man nødt til at finde en balance for, hvordan man vil gøre det. Tak for at dele dine overvejelser, Sara Olsvig. Ja, selv tak. Som altså er Ph.D.-stipendiat på Grønlands Universitet, tidligere formand for partiet IA. Og valget i Grønland er altså den 6. april, den første hverdag efter påske. Støttepartierne har i flere uger lagt et samlet pres på regeringen i sagen om de 19 danske børn og deres forældre, der sidder i to syriske fangelejre. Men nu skilles deres veje. I dag præsenterede udenrigsminister Jeppe Kofod nemlig en aftale, som Radikale Venstre og SF er med i, sammen med flere af de blå partier. Enhedslisten derimod er ikke med. Aftalen indebærer, at der bliver nedsat en ny og tværministeriel taskforce, der senest den 15. maj skal have afdækket mulighederne for at evakuere de danske børn i Syrien uden deres forældre. Rosa Lund, velkommen. Tak. Rets- og udlændingeordfører for Enhedslisten, og også velkommen til Martin Lidegaard, udenrigsordfører for De Radikale. Tak skal du have. Rosa Lund, du kalder den her politiske aftale om børnene i Syrien, som blandt andet De Radikale altså er med i, for en syltekrukke. Hvorfor det? Jeg vil i hvert fald sige, at jeg frygter, at det er en syltekrukke, for det ville jo være rigtig dejligt, hvis den her aftale faktisk fik børnene hjem. Men jeg tror bare desværre ikke, det kommer til at ske, fordi vi har sådan set allerede vendt hver en paragraf, og det ser rigtig svært ud at skulle tage børnene hjem uden deres mor. Derudover så er jeg faktisk også i tvivl om det er det bedste for børnene at skille dem ad fra deres mor. Altså, ja, vi synes jo, at løsningen på det her må være at tage både børn og mor hjem. Ja, Martin Lidegaard, der går jo tid med det her. Det er allerede blevet vurderet, at en 4-årig pige med PTSD, som sidder i en af de her lejre i Syrien, vil blive yderligere traumatiseret, hvis hun fjernes fra sin mor. Hvad gør den her taskforce andet end at udskyde det hele 6 uger mere? Jamen, det er faktisk en vigtig pointe, og lad os starte med den. Udover at den skal afdække de her juridiske ting, så starter den på at forberede evakuering af børnene med det samme. Det er en kæmpe logistisk opgave at få så mange børn og voksne ud af lejren. Finland har været helt år om at få de første ud. Så vi har betinget os, og det står også i aftalen, at man simpelthen forbereder det nu. Det skal taskforcen altså også. Så vi spilder ikke tiden. Når det er sagt, så er jeg sådan set enig med Rosa Lund i, at det både vil være bedst for børnene og for dansk sikkerhed, hvis de her møder de danske statsborgere kommer med hjem med det samme. Det har vi jo ikke kunne finde et flertal til i Folketinget, og derfor er det, at nu går vi så efter børnene. Men vi forventer, og det vil jeg gerne sige højt og klart, at man når til den konklusion, at man ikke kan tage børnene hjem uden deres mødre. Og så vil vores indstilling selvfølgelig være, at så må vi tage dem hjem med deres mødre. Og det står der ikke noget om i aftalen, at man ikke kan, men der står heller ikke, at vi aftaler, for så bekendt er det desværre ikke flertal på det i Folketinget lige nu. Ja, Rosa Lund, man kan jo sige, at hidtil har regeringen ikke rigtig været til at rokke i det her spørgsmål. Mm. Nu kommer der så en taskforce, og som Martin Lidegaard siger, man bruger ovenikøbetiden på at forberede en evakuering af de her børn. Så i stedet for at se det som en syltekrukke, så kunne man jo også se det som et skridt fremad. Ja, bestemt. Og vi er jo faktisk også glade i Enhedslisten, som jo nok er det parti, der... Altså, vi har jo arbejdet med den her sag siden 2018. Så vi er jo rigtig glade for, at vi overhovedet er nået et sted, hvor vi bliver inviteret indenfor. Vi er sådan set bare lidt betænkelige ved den her løsning, fordi at vi jo for eksempel ved om den 4-årige pige med PTSD, at hun får det værre, hvis hun bliver adskilt fra sin mor. Derudover står der jo ikke noget sted i aftalen, at man starter på at forberede en evakuering. Det må du lige svare på, Martin Lidegaard. Der står, at man undersøger, hvordan børnene kan komme hjem uden deres mødre.
Nej, der står også, at taskforcen skal forberede evakueringen. Det skal der faktisk. Og det var en væsentlig ting for os at få ind i aftalen, så derfor er jeg sikker på, at det står der. Men det er rigtigt nok, at vi skal have overbevist regeringen. Altså tænker du, fordi at taskforcen hedder taskforce evakuering? Nej, jeg tænker, at der står nede i aftaleteksten, at taskforcen både skal undersøge det juridiske og skal forberede evakueringen. Men det er jo ikke sagt, at vi får møderne med, for det er ikke aftalt endnu. Men min indstilling er, at når det her det afdækker juridisk, så vil man nå til den konklusion, ganske som Rosa Lund siger. Og vi har bare haft den indstilling, at nu skulle der ske noget, og vi må starte et handlingsspor. Og jeg har ikke fantasi til at forestille mig, at når alle de her partier nu lægger hånden på kogepladen og siger, at de her børn skal hjem hurtigst muligt, endelig har vi fået dem til det, at så vil de løbe for det løfte, når det viser sig, at det ikke kan ske uden møderne. Også fordi de møder jo kommer hjem under omstændigheder. Det er danske statsborgere. Spørgsmålet er kun, hvornår. Ja, Martin Lidegaard, det har været diskuteret lidt igennem dagen, hvad det så egentlig er, hvordan man skal tolke den her aftale, om I nu ligesom har frasagt jer muligheden for, at mødrene kommer med hjem. Blandt andet fordi der i aftalen står, at voksne fremmedkrigere, der har tilsluttet sig en kamp mod vores demokratiske værdier om frihed og lighed, er uønskede i Danmark. Det kunne godt lyde som om, I har givet køb på, at mødrene også vil komme hjem til Danmark. Det har vi ikke, og vi har aftalt helt klart med regeringen, at vi er enige om at være uenige om det her. Og den formulering, du læser højt der, er nøje afstemt, fordi selvfølgelig er fremmedkriger uønsket, men det er jo ikke det samme, som vi ikke kan komme i en situation, hvor vi er nødt til at tage de her møder med dansk statsborgerskab hjem for at få deres børn hjem. Så vi kommer til at kæmpe videre. Så mødre og fremmedkriger er ikke det samme? Nej. Det vil jeg ikke sige. Ikke nødvendigvis. Og det er en anden ting, vi har fået ind i aftalen, det er, at det her må bero på en individuel vurdering, hvor man kigger på den enkelte familie og opvejer barnets tarv i forhold til den sikkerhedsrisiko, som moderen vil udgøre. Der står ikke noget om barnets tarv, Martin. Nej, det gør der ikke i. Det står ikke i aftaleteksten. Det prøvede vi jo faktisk at få ind, og det var en af grundene til, at vi forlod aftalen. Det var, at vi ikke kunne få ind, at hvis det strider imod barnets tarv og adskille mor fra barn, så tager man både mor og barn hjem. Men det er jo rigtigt nok, at vi kunne ikke få et tilsagn. Det kunne hverken I eller vi fra et flertal af Folketinget om, at de vil tage børnene hjem nu. Men nu har vi sat handling i gang, og det synes vi er vigtigere, at vi får forpligtet partierne på, at de her børn skal hjem. Og børnene må komme. Men de er jo ikke forpligtet på, at de skal hjem, Martin. Det skal ikke være sådan et skolerigt om, hvad der står i aftalen her. Jeg kunne godt tænke mig også at diskutere lidt principielt, fordi Rosa Lund, altså... Jamen, jeg har ikke set Martin hele dagen, så jeg har mange spørgsmål til ham. Jeg skal jamen, det må I så tage bagefter, eller drikke et glas hvidvin her i påskeferien, og få det diskuteret igennem. Det skal vi gøre. Ja. Det skal vi gøre. Men Rosa Lund, altså, der er det her med, er der stadigvæk mulighed for at få mødrene med hjem, som I mener er det mest rigtige at gøre. Martin Lidegaard siger, man har ikke afskrevet sig muligheden for, at møderne kan komme med hjem. Der står jo fremmedkrigere og ikke mødre i aftaleteksten. Åbner det ikke for en mulighed for, at man stadigvæk kan presse på for at få møderne hjem, også efter den 15. maj? Vi har jo tænkt os at presse på, men jeg er ret overbevist om, at regeringen tolker den her tekst lidt anderledes, fordi de tolker jo også møderne som fremmedkrigere. Det er derfor, de har frataget dem statsborgerskab. Det er derfor, de har frataget dem konsulær bistand. Det er fordi, de betragter dem som fremmedkrigere. Så jeg er meget overbevist om, at regeringen de ser møderne som fremmedkrigere. Martin Lidegaard, kan du forestille dig en situation, hvor I laver en aftale med regeringen om, at det kun er nogle af børnene, der kommer hjem, og ingen af møderne? Altså, de børn, vi går efter, er jo dem, der har mor med dansk statsborgerskab. Det er dem, som den her aftale handler om. Og ja, altså, vi har sagt, at regeringen kan undersøge de her muligheder. For os kommer børnene først. Men det er ikke vores ønske, og vi tror heller ikke, det ender der. Vi tror ikke, det er hverken juridisk eller sikkerhedsmæssigt forsvarligt at gøre det. Så vi kommer til at kæmpe for at få de mødre, der er dansk statsborgerskab, med hjem sammen med deres børn, så vi kan retsforfølge dem i Danmark og stille dem til ansvar for deres gerninger. Det er også det bedste for Danmarks sikkerhed. Men det er også det bedste for børnene, selvfølgelig. Rosa Lund, I har jo ikke noget politisk flertal, som både ønsker mødre og børn hjem. Hvor ligger jeres vilje til at gå på kompromis, og så i det mindste for at redde børnene, hvis det er det, der er flertal for? Jamen altså, vi vil gå rigtig, rigtig langt for at redde de her børn, og vi vil overhovedet ikke stille os i vejen for den her aftale. Det har vi sådan set heller ikke gjort. Det er jo fordi, vi har en reel tvivl, om det her kan lade sig gøre. Men jeg håber jo, jeg tager fejl. Jeg håber jo, at det viser sig, at den 15. maj, så kommer den her gruppe og siger, vi har fundet en paragraf, som ingen andre jurister i verden har fundet.
den har vi fundet, den kan vi bruge, nu kommer børnene hjem. Det vil vi jo så gerne være med til. Altså hellere et barn end ingen børn. Men vi stopper ikke med at kæmpe for, at den sidste danske statsborger er kommet hjem til Danmark. Tak skal I have begge to. Rosa Lund, rets- og udlændingeordfører for Enhedslisten, og Martin Lidegaard, udenrigsordfører for Radikale Venstre. Som vi har fortalt de seneste dage, så står EU's naboland Bosnien midt i en decideret flygtninge- og migrantkrise. I øjeblikket ankommer flere hundrede til landet om ugen fra de omkringliggende nabolande. Målet for de mange migranter og flygtninge er at nå ind i EU, og de forsøger at nå dertil over bjergene gennem EU-nabolandet Kroatien. Det er især det nordvestlige Bosnien, som mærker det her forstærkede pres, og som kæmper med at skulle håndtere de mange, mange mennesker. Flere skønner, at der lige nu er mellem 4.000 og 5.000 flygtninge og migranter i den her region. Og med fra en af lejrene i området Lipa-lejren har vi nu vores kollega Tine Møller Sørensen. Hej Tine. Hej Mia. I november var du i Lipa-lejren også, og der rapporterede du frysende, hvordan der var. Hvordan ser der ud i dag? Jamen, jeg står sådan i den ene ende af lejren, og hele vejen rundt, der er der simpelthen de mest vidunderligt smukke bjerge. Det ligger lige midt i en nationalpark. Til den ene, til min højre side, der står der måske sådan en 30-40 af sådan nogle militærgrønne røde korstelte, som bliver varmet op individuelt af hver sin lille generator. Og på min venstre side, der ligger resterne af den lejr, jeg besøgte i november, som er brændt ned, og som derfor bare er et tomt indhegnet område. Men lige foran mig, der er ligesom noget, der har været en græsplæne engang, og som nu er fyldt med sådan nogle gamle, intermistisk byggede små, en slags bålovne, kan man vel sige, som folk bruger til at lave mad på. Og der ligger æggeskaller og gamle tomme dåser, og altså skrald af alle slags. Og der står sådan en 15-20 stykker og forsøger at lave sig noget aftensmad på et af de her intermistiske bålpladser. Det er et rimelig trist syn, vil jeg sige. Og hvad er det for nogle mennesker, som bor i lejren? Jamen det er enlige mænd, som det hedder. Altså, det vil sige, der er hverken kvinder eller børn eller familier for den sags skyld på nogen måde i denne her lejr. Det er primært afghanere, pakistanere og folk fra Bangladesh, der er her i øjeblikket. Det skifter lidt, men det er altså den gruppe, der er her nu. Og der er sådan, man regner med, at der er omkring 900 stykker, men der er simpelthen et rand af mennesker ind og ud. Altså der er heller ikke ligesom nogen låger eller noget, så folk kan frit gå omkring her, men der er så 25 kilometer til den nærmeste by, så man skal lige gå 5 timer i de her, i de her bjerge. Og bare på vej herhen kan jeg sige, at jeg kom forbi den ene gruppe efter den anden, 50, 60, 70 mennesker, som går rundt herude i bjergene og gør sig klar til at prøve på at krydse dem. Og den her lejr har altså været der et stykke tid. Du var der i november, den er så brændt ned, og man har alligevel valgt at genopbygge den. Men man har stadigvæk gjort det på sådan en midlertidig måde, hvor strøm kommer fra generatorer, man kører vand dertil i tankbiler. Hvordan kan det være, at man ligesom gør det som en midlertidig lejr, når nu der har boet mennesker der længe? Jamen, det er der også mange, der spørger sig selv om, og det er faktisk ved at være en af de få lejre, der reelt er tilbage, fordi man har simpelthen lukket stribevis af andre midlertidige løsninger. Men jeg talte med en lokal nødhjælpsarbejder her fra området i går, der hedder Zlatan Kovacevic, og vi kan lige prøve at høre hans bud på, hvordan det kan være, at Lipa-lejren ser ud, som den gør stadigvæk. They don't want to give good help because when you have a great camp, when you have food, when you have medic, people go game, come back, they need only 2 or 3 days to take a rest, they become good food, they become medic, and 3 days later they can go make game again. Så det Zlatan Kovacevic, han mener, det er altså, det er sådan en bevidst strategi, som myndighederne har brugt for at den her lejr ikke skal ende med at være sådan et sted, hvor man lige tager hen, får en god nat søvn, et godt måltid mad, og så kan man så prøve en tur ud på det her The Game, som de her flygtninge og migranter selv kalder det, når de prøver at krydse bjergene.
Tine Møller Sørensen, du befinder dig jo altså i Bosnien-Herzegovina, et land med bare 3,3 millioner indbyggere, et område, som er lidt større end Danmark. Og hvis man skal sammenligne lidt her, så blev vi jo meget chokerede herhjemme, da vi tilbage i 2015 oplevede flygtninge og migranter på de danske motorveje. Hvordan reagerer de lokale bosniere på, at mange nu vandrer gennem deres land? Altså det bedste ord, der kan beskrive det, det må være frustration. Alene her i det her område, den nærmeste by her, det er den, der hedder Bihać. De har 60.000 indbyggere i den by. Og alene i den by, der har der på et år været 65.000 af de her flygtninge og migranter igennem. Så det siger jo noget om, hvor voldsomt et pres det er. Og man kan ikke undgå at være påvirket af den situation, når man bor i det her område, fordi du kan ikke sætte dig ned på den lokale café og drikke en kop kaffe, du kan ikke køre dit barn i skole, du kan simpelthen ikke være nogen steder, uden at du konstant bliver mindet om, at de her mennesker er over det hele. Og det er klart, det er meget fattige, det er meget desperate mennesker, så der har jo også været en del tilfælde af tyveri osv. Så man kan sige, at de har virkelig nået et mætningspunkt i Bosnien på det her, og føler sig meget ladt i stikken. Ja, hvad ønsker bosnierne, at omverdenen skal gøre for at hjælpe dem? Det, som jeg meget hører, det er en kæmpe frustration over, at der faktisk bliver pumpet enorme ressourcer fra EU ind i Bosnien, men folk brokker sig over, at det for eksempel går til de store internationale nødhjælpsorganisationer. Det går til FN, det går til Røde Kors, det går til Dansk Flygtningehjælp, og så har Frontex jo også lavet store investeringer her i området, hvor de for eksempel bemander droner, der holder øje med grænsen, altså som jo er EU's ydre grænse. Men det folk her de siger, det er, jamen, hvorfor hjælper de os ikke med at have noget politi på vores side, så vi også kan holde lidt styr på grænsen. Fordi, at, bare som et eksempel, altså de har 900 km grænse mellem Bosnien og Kroatien, og i den her område, hvor jeg er nu, der har de 3 grænsebetjente til at holde styr på hele grænsen. Det er jo virkelig en dråbe vand i det utroligt store hav. Så det er klart, de vil have hjælp, men de vil gerne have lov til selv at bestemme, hvad det er for en hjælp, der skal komme. Fortalte Tine Møller Sørensen, vores Balkan-medarbejder, med fra Lipa-lejren i det nordvestlige Bosnien. Tak skal du have, Tine. Selv tak. Det her er orientering på P1, og inden vi fortsætter, så lige en lille korrektion i et indslag den 18. marts om Danmarks engagement i Guinea-bugten, hvor Jens Sørensen, som er bestyrelsesmedlem i fagforeningen Ledernes Søfart, blev interviewet, fik vi fejlagtigt sagt, at Danmark er verdens største skibsfartsnation. Og det er så absolut en sandhed med modifikationer, for Danmark er kun verdens 5. største skibsfartsnation. Det var simpelthen en fortalelse, og det beklager vi. Og så vender vi tilbage til den aftale om at hjælpe de danske børn i Syrien, som regeringen i dag indgik med et flertal i Folketinget. Vi har altid haft ønske om at hjælpe børnene. Nu er vi enige i en bred kreds af partier om, at vi skal bore ud, hvordan det kan gøres, uden at forældrene følger med. Og det er det arbejde, der bliver sat i gang nu i det her taskforce, fortalte udenrigsminister Jeppe Kofod. Og aftalen her, den betyder altså, at en taskforce nu får 6 uger til at undersøge mulighederne for at hente de danske børn i fangelejre i Syrien hjem, uden at mødrene følger med. Bag aftalen er foruden regeringen, Radikale, SF, Venstre, Konservative og Liberal Alliance. Og med her er nu Jens Ringberg, DR's politiske analytiker. Goddag, Jens. Goddag. Hvordan kommer sådan en taskforce til at tage sig ud? Ja, det bliver jo sammensat af nogle folk, som har indblik i juraen, selvom der er nogen, der mener, at al jura inden for det her felt er afdækket, så skal det så udbores igen. Der skal også nogen afsted til Syrien for at blandt andet holde møder med de kurdiske myndigheder. Hvordan ser de på forholdene, eksempelvis det her med at tage børn ud, uden at møderne følger med? Og så skal man nok også hæfte sig ved det, som jeg hørte både Martin Lidegaard og Rosa Lund nævne lige før, at blandt opgaverne, der er der også at forberede den konkrete evakuering, som det hedder. Det er i hvert fald noget af det, der bliver nævnt i den aftale, der er lavet i dag. Taskforcen skal så komme med sin redegørelse den 15. maj, altså om 6 uger. Forventer du, at man så derefter kan sige, nu kan vi indgå en politisk aftale, og så bliver udfordringerne med børnene løst her? Man kan i hvert fald sige, at det, som ligger i aftalen her, og hvis vi
det, der er interessant, det er jo regeringen og dens støttepartier, så vi kan godt ligesom parkere de tre partier fra Blå Blok lidt ude i en parentes. Det, der står, det er, at der skal gennemføres politiske konsultationer ovenpå taskforcens redegørelse, og de skal se på, og som der står, den samlede håndtering af de danske børn i de syriske lejre. Og det betyder jo, at så kommer der på ny en politisk diskussion om, hvad skal der ske med de her børn på baggrund af det, som taskforcen er nået frem til. Og selvfølgelig det vigtigste spørgsmål her, det er jo, hvad står der omkring muligheden for at hjemtage børn med henholdsvis uden deres forældre, i det her tilfælde typiske møderne. Og det er jo nogle forhandlinger, der så kommer til at foregå. Man kan jo sige, at standpunkterne de er kendt på forhånd. De er også markeret, det er markeret i aftalen, at regeringen ønsker, at det skal være uden forældre, og at støttepartierne har en anden holdning, i hvert fald i forhold til nogle af forældrene. Så der kommer der så en politisk forhandling der, og så må vi se, om det ender med en anden form for aftale. Og hidtil så har støttepartierne stået sammen om at lægge pres på regeringen for at få fundet en anden løsning på børnenes situation. Nu er Enhedslisten så ikke med i den her aftale. De kalder den for en syltekrukke. SF og Radikale Venstre er så med. Hvad er det for et spil, der er her mellem støttepartierne? Hvad er det for en, ja, for en kamp? Ja, man kan jo sige, at Enhedslisten, de har valgt at lægge vægt på, at de synes, det ligner nogen, der skal lave et stykke overflødigt arbejde, og de har måske ikke helt troen på, at derude i den anden ende faktisk kommer til at ske noget med de her børn, hvor de to andre partier har valgt at gå med. Men på en eller anden måde, så er det jo en ny situation, når nu taskforcen har arbejdet, fordi så er der jo stadigvæk de samme, hvad skal vi sige, parlamentariske forhold i det her land, som der også var før taskforcen. Og de er sådan, at vi har en regering, der ikke vil have forældrene til Danmark, og så har vi tre støttepartier, altså regeringens parlamentariske grundlag, som ønsker, at børnene skal komme til Danmark, og som også, det kunne man jo høre før, er villige til, at hvis det kræves, at i hvert fald nogle af forældrene så også kommer til Danmark. Og det er jo ligesom det er nu, bare at til den tid, der sidder man med taskforcens papirer på bordet. Og dermed er man jo tilbage til en, ja, han har sagt, klassisk politiske styrkeprøve mellem regeringen og dens parlamentariske grundlag, og så må man jo se, hvordan det ender. Det kan jo også godt være, at når man nu sidder med konkrete beskrivelser af hver enkelt barn og hver enkelt forældre, at der så er noget, som siger, jamen så kan det da være, at man måske åbner i hvert fald for ganske få af forældrene. Det kunne så måske nu, og nu er det bare ude i spekulationer, det kunne være dem, der er danske statsborgere, eller nogle af dem, der er danske statsborgere. Det er i hvert fald det, som jeg tror, sådan nogle partier som Radikale og SF ser for sig i dag. De kigger længere frem end til taskforcen. De kigger på den anden side af taskforcen, hvor regeringen hæfter sig meget ved det, der står i papiret i dag, nemlig at det er uden forældre. Ja, og indtil nu har regeringen været meget stålsat på, at der skal ikke rigtig ske så meget på det her område. Møderne skal under ingen omstændighed hjem, og så videre. Nu åbner man ligesom op for, at der skal nedsætte en taskforce, som ser på tingene. Oplever du, at regeringen har flyttet sig væsentligt i den her sag? Altså, regeringen har jo været afvisende mere, end de er nu, og der kom jo en åbning fra Mette Frederiksen for et par uger siden, hvor hun sagde, at der sker også en udvikling, da jeg også hørte udenrigsministeren sige i dag, at der er en udvikling, at forholdene i lejrene bliver forværret, og derfor kan det være, at man skal kigge på, om der er humanitære hensyn, kan tages flere børn hen. Så på den måde er der jo en åbning, og det er der også i etableringen af den her taskforce. Men der er det jo vigtigt at få et til, at det i et af de første afsnit i papiret i dag, der står der jo, at det er uden forældre. Så på den måde er åbningen jo ikke mere, end det forløbe er. En undersøgelse af noget med børn uden forældre, men det jeg bare ligesom peger på, det er, at i hvert fald de to partier, de to støttepartier, der er med i aftalen, de kigger allerede de her halvandet måned frem på den anden side af taskforcens papir, hvor det jo stadigvæk er en regering, der har nogle støttepartier, som den gerne skulle prøve at blive enige med. Tak skal du have, Jens Ringberg. Velkommen. Politisk analytiker her i DR. Coronamutationerne, dem har vi talt meget om. Nogle af dem kender vi. Den britiske for eksempel, den sydafrikanske er også kendt. Den brasilianske har vi hørt om, men der er mange flere faktisk. Der er den nigerianske, den indiske, der er varianten eller mutationen fra New York, og så er der vores egen, den fra Nordjylland, og mange, mange flere. Men selvom nogen er kendte, og andre ikke er kendte, så ved vi måske heller ikke så meget om, hvem der, eller hvilke der er farlige, og hvilke der ikke er. Nu med os
På linje fra San Diego i Californien har vi Christian G. Andersen, professor og immunolog på forskningsinstitutionen SRIPS Research. Velkommen. Jo tak. Godmorgen eller god eftermiddag. Godmorgen i Californien, god eftermiddag i København. De her varianter, som vi jo så ser poppe op rundt omkring, hvordan opstår de? Ja, det ved vi faktisk ikke helt. Altså, vi ved selvfølgelig, at coronaen, ligesom alle andre viruser, muterer hele tiden. Men hvad vi har set ved de her varianter, er, at det muterer lidt hurtigere, end vi ellers normalt ser. Og lige præcis, hvordan det sker, det ved vi ikke. Men vi tror, at det nok er i forbindelse med kronisk infektion eller længerevarende infektion i mennesker. Og muligvis med folk, der er immunkomprimenteret. For eksempel kræftpatienter eller folk med immunsygdom, hvor virusen får en chance for at være der længere og smitte længere i de individer, som så muligvis kan give grund til de her varianter. I meget sjældne tilfælde, skulle jeg sige. Men det er muligvis det, der sker her. Og det giver jo store overskrifter, hver gang vi hører om en ny variant, typisk med en beskrivelse af, at den er farlig, og at vaccinerne måske ikke virker. Men hvor lang tid skal man egentlig bruge på at finde ud af, om en ny variant er farlig? Ja, det tager jo ret lang tid. Altså, vi kan se, jeg vil sige, at englænderne gjorde det bedste stykke arbejde, og det tog dem et par måneder fra, at de har set noget, som de troede, at det her det kunne måske være et problem. Variants of interest, som vi kalder dem, til rent faktisk bevise, at den engelske variant spredte sig langt nemmere end normale coronavarianter. Det tog dem så lidt mere et par måneder ekstra også at vise, at den rent faktisk er mere farlig, da folk, der er smittet med dem, har en højere risiko for at blive indlagt, og også en højere risiko for at dø fra infektionen, omkring 70% mere. Så det tog lang tid. Jeg vil sige, normalt set, igen, vi ser noget, som man siger, okay, det skal vi lige kigge lidt ekstra på, så tager det altså et par måneder, før at vi ved, at der er noget, der gør, at det er en variant of concern, som det så hedder. Men når vi nu hører om de her varianter, er det så fordi dem, vi lærer at kende, altså nogen hører vi om, og nogen hører vi ikke om, er det fordi dem, vi lærer at kende, det er de mest farlige, eller er det tilfældigt? Noget af det er nok desværre lidt tilfældigt, fordi altså, der er gået lidt for meget news i, at der er varianter. Og sagen er den, at de fleste af dem, det er altså ikke noget, man skal gå rundt og være bange for, eller overhovedet tænke på. Men problemet er selvfølgelig, at vi har de varianter, der er problem. For eksempel den engelske variant. Det er et stort problem, fordi den smitter nemmere, og den er farligere, hvis du bliver smittet med den. Vi har også den brasilianske og den sydafrikanske variant, som jeg siger, er også et stort problem. Og det kan godt være, at de også smitter lidt nemmere, men det, de kan gøre, det er, at de kan omgås noget immunitet, så folk, der førhen er blevet smittet med en ikke-variant, nu igen muligvis kan smittes med de her varianter fra Brasilien og Sydafrika selvfølgelig. Så det er selvfølgelig et problem. Men så er der alle de andre, de indiske og så videre. Det kan godt være, at det bliver et problem, men det ved vi ikke endnu. Vel, så det er derfor, at vi lige skal kigge på det. Men igen, ikke noget, der man skal gå og være bange for. Nej, fordi jeg ved, at du kalder i hvert fald nogle af de her varianter for scariants, altså skræmmevarianter. Hvorfor det? Ja. Ja, men det er på grund af, at der simpelthen var så mange nyheder. Det var især her i USA, hvor der var et par forskningsgrupper, som var meget hurtigt ude og sagde, nej, vi har fundet den her variant, og den er, nu ser vi mere og mere af den, og så er det noget, der skal være farligt. Og det gik de så hørte man om det i New York Times og andre steder for eksempel. Og det synes jeg er enormt problemfyldt, fordi at det vidste vi ikke på det tidspunkt. Og når vi nu har lidt mere data på de her varianter, så ser de altså ikke så slemme ud. Vel, og det jeg siger, når jeg siger scariants, er igen, hvor man sådan lige, man kan lige se sig selv i news, og så går man ud og får det sagt. Men at det altså ikke er varianter, vi skal være bange for. Og problemet er igen, at der er dem, der er problemfyldte, som for eksempel den engelske variant, og det er altså det, vi skal have vores fokus på. Hvad kan man så gøre for ikke at opskræmme folk unødvendigt? Altså, hvad kan man gøre for at skabe en eller anden form for overblik? Hvis det tager lang tid at finde ud af, om de er farlige, for eksempel, ikke? Altså, så kan man jo godt blive bange, når man hører om en ny mutation, for man ved jo ikke, om den er farlig. Kan man skabe en eller anden form for overblik over, hvilke mutationer eller hvilke varianter, der reelt er farlige, og hvilke, der bare er sådan en skræmmevariant? Skræmmevariant. Ja, altså, det vi skal huske på, det er, at det er okay at sige, at det ved vi ikke endnu.
Så det bliver vi nødt til lige at tage lidt tid, før vi får det data, så vi rent faktisk kan se, om variant det er et problem. Men selvfølgelig så lærer vi mere og mere omkring de her varianter. Vi ved, nogle varianter siger, at det ser ikke ud, som om det er et problem, lige så snart vi ser dem. Men der er andre, vi kan se, for eksempel nogle af dem, der har en speciel mutation, vi kalder IK. Ved vi, at det kunne nok godt være et problem, hvis man ser dem. Så igen, vi lærer mere og mere, og det er så selvfølgelig tid, ikke? Og det er så det man skal bruge på at sådan beslutte sig om, er det her et problem, eller er det ikke et problem. Ja. Skal pressen holde op med at skrive så meget om dem? Ja, pressen skal holde op med at skrive så meget om de nye varianter, men pressen skal blive ved med at skrive om de varianter, der rent faktisk er et problem. Altså igen, B117, som er den engelske variant i Danmark, og nu er primært, at det Danmark har, er altså et problem. Og når vi snakker om, at samfundet skal åbnes op og så videre, så skal vi lige huske på, at den corona, vi havde sidste år, altså ikke den corona, vi har igen i år, at den smitter nemmere, ikke? Og det er også derfor, at vacciner og så videre, at det er så enormt vigtigt, at vi vil blive med at få vaccineret så mange folk, som vi kan. Tak skal du have, Christian G. Andersen. Jo, tak. P1 Podcast. Det fejlagtige angreb på den franske skole under krigen kostede over 80 skolebørn livet. Jeg var jo en af dem, der var ulydige, og det er derfor, jeg overlevede. En tragedie, der kaster lange skygger den dag i dag. Jeg har svært ved at forklare, hvorfor jeg bliver så rørt over det. Blandt ofrene var Greta Vestergaard, der blev kaldt kiggerpigen. Hun ser godt nok sød. Ja, hun også. Vi leger jo alle sammen. Stine Ellerbæk har sat sig for at opklare, hvem hun var. Hvorfor kalder forældrene deres barn for kiggerpigen? Hvad er hendes historie? Kiggerpigen. Podcast i 5 afsnit i DR Lyd. Under coronapandemien har regeringen haft som mål at holde smitten ude fra plejehjem for at beskytte beboerne, fordi vi skal passe på vores ældre og mest sårbare. Men på trods af de gode intentioner er det ikke lykkedes. 923 plejehjemsbeboere er ifølge Statens Serum Institut døde af eller med coronavirus. Det svarer til, at 40% af alle coronadødsfald stammer fra et af landets plejehjem. Og det er ikke bare ældre på plejecentrene, det er gået ud over. Hele gruppen af ældre har været hårdt ramt. Her i påskeugen benytter vi orienterings anden time til at dykke grundigere ned i et emne, som har fyldt meget vinteren igennem. I dag ser vi på, hvorfor det gik så galt med coronasmitten på plejehjemmene. Hvorfor lærte vi for eksempel ikke af første bølge, så vi kunne have forhindret, at anden bølge gik så galt? Og hvad er egentlig værst for de ældre, at skulle leve isoleret fra de nærmeste pårørende eller leve med faren for at dø af corona? Christian Brandt Petersen har sat dette tema om corona og ældre sammen. Jeg hedder Søren Carlsen. Velkommen. Ja, det var altså de ældre og de sårbare, vi skulle passe på her under corona. Vi kommer ikke igennem det her som land, uden at det har omkostninger. Hvert mistet liv er en tragedie, sagde statsminister Mette Frederiksen tilbage i marts sidste år. Men hvis vi ser på tallene, så er det først og fremmest netop mennesker i den ældre del af befolkningen, der er døde med corona. 90% af de døde var over 70 år. Kun 3% af de døde var under 60. Nu har vi Christine Stabel Bend, professor i global sundhed ved Syddansk Universitet med os, og også Christian Weise, epidemiolog og afdelingslæge på Aarhus Universitetshospital. Velkommen begge to. Tak. Tak for det. Christian Weise, Mette Frederiksen sagde det meget klart allerede i slutningen af marts sidste år, vi skal passe på de ældre, og vi skal passe på de sårbare. Men vidste vi fra dag et, altså allerede tilbage i februar, at det var de ældre, der var de mest udsatte? Ja, vi vidste i hvert fald i nogen grad. Vi havde jo fået nogle tal fra Kina, hvor epidemien kørte, og der vidste vi, at alder var en stor risikofaktor. Vi vidste også, at der var andre ting, der var en udfordring med, men vi var ikke klar over, at det var så udtalt, som det jo har været, hvor børn jo stort set overhovedet ikke bliver påvirket af den her sygdom. Det gik der lidt tid, før vi blev klar over, at det var så skævt. Men, ja, hvornår fandt vi ud af det? Vi vidste meget tidligt. Jamen, det tror jeg, vi blev jo mere og mere klar over i løbet af marts måned, hvor vi jo også så, at det var i høj grad ældre, der blev indlagt, selvom der var en del flere, der blev smittet. Så
så fyldte de ikke så meget blandt de indlagte. Så jeg vil sige, det blev i hvert fald meget tydeligt for os i løbet af marts måned, at de alder var en stor risikofaktor. Ja, Christine Stabelvend, hvis man ser på tallene, så har cirka 35.000 ældre over 60 år været smittet, og af dem er 2.336 døde. Det er jo altså en meget, meget stor andel af det samlede antal døde. Hvad var udfordringen med at passe, især på de ældre, i de første dage? I den første bølge, der vidste vi jo ikke helt, hvad vi stod med. Altså, det var jo rimelig tydeligt og hurtigt klart, at det var de ældre, som var mest udsatte. Det så vi også i Italien, og jeg var lige tilbage at se, de første publikationer kom faktisk på samme tidspunkt, eller lige før, at vi fik de første cases i Danmark. Så der var rejst et faresignal der omkring de ældre. Men vi var jo, vi havde ikke rigtig nok værnemidler, vi havde heller ikke rigtig meget testkapacitet osv., så det var faktisk lidt af et mirakel, synes jeg, og noget af en præstation, at det lykkedes at holde smitten så meget ude af plejehjemmene, som det rent faktisk gjorde, og hvad det jo for eksempel ikke gjorde i Sverige til gengæld, hvor de ikke havde helt de samme forholdsregler. Så jeg synes, vi lykkedes vældig godt i første bølge i betragtning af, hvor lidt vi egentlig havde at gøre godt med. Ja, og så var der jo lige en pause inden anden bølge så ramte der i oktober-november. Hvordan var man anderledes forberedt på den? Ja, den burde man jo have været forberedt på set fra mit perspektiv, fordi med en sygdom, der har sådan en stejl aldersalvorlighedskurve der, så er det for mig at se helt oplagt, at vi kunne have holdt dødeligheden nede, vi kunne have holdt sygeligheden nede, vi kunne have holdt hospitalerne meget mere fri for belastning, hvis det havde lykkes at passe bedre på de ældre. Det synes meget klart over sommeren, at det var nøglen til at undgå nedlukning, og det var nøglen til at undgå nogle af de problemer, vi kom til at stå i. Så for mig at se, så er det et sted, hvor vi har misset ud på ganske gode muligheder for at have kunne gjort en forskel, hvis vi havde taget højde for det og bedre været forberedt på det, da vi gik ind i anden bølge. Ja, Christian Weise, hvad gik galt efter din mening? Jo, men jeg vil nu sige, at det lykkedes jo faktisk i starten af anden bølge at holde de ældre mere fri. Altså hvis vi kigger på august, september, oktober, så var det en meget yngre gruppe, vi havde på, både i smittestatistikkerne, men også som indlagte. Og det var sådan set først, da det steg helt afsted i løbet af november og især i december, at der var der så udbredt samfundssmitte, at der spredte det sig også til rigtig mange af de ældre, trods forsøgene på at holde dem beskyttet. Så jeg synes, man kan sige, at vi lykkedes et stykke af vejen, men det gjorde vi altså ikke, da vi havde rigtig udbredt samfundssmitte. Og det er jo også det, nu nævnte Christine erfaringerne fra Sverige, der så vi jo også, at det var det, der var vanskeligt for dem, fordi de havde så udbredt samfundssmitte, og derfor også rigtig mange, især personale, men også besøgende på plejehjem, som tog smitte med, trods alle forholdsregler. Ja, Christine Stahl. Men det lykkedes jo så. Ja, værsgo. Ja, undskyld. Ja, jamen, det lykkedes jo faktisk godt for Sverige i anden runde, og der lavede de for eksempel på et tidligere tidspunkt noget af det, som jeg synes, vi også skulle have gjort i Danmark, nemlig at indføre, at der blev testet specifikt på plejehjem, og at personalet fik mulighed for at hurtigt teste sig selv om morgenen, når de mødte ind på arbejde og lige sad i en sluse et kvarter, før de gik ind på arbejde. Så man kan sige, at Sverige mislykkedes i første bølge, men synes bedre parat i anden bølge, end vi rent faktisk var, fordi de havde fået indført det her, som jeg mener har været og kunne have været nøglen til at undgå problemet, at vi havde fået indført hurtigt test af personalet. Ja, hvorfor gjorde man ikke det, Christian Weise? Har du nogen forklaring på det? Nej, altså, ja, man gjorde det jo også, men man kom sent i gang med det. Det har jeg ikke set nogen rigtig gode forklaringer på. Altså, der var jo nogle sådan nogle kommunikationsproblemer også mellem kommuner og regioner i forhold til, at altså i starten var det et spørgsmål om testkapacitet, men da vi fik de hurtige test tilgængelige, der gik der nu også længere tid, end der nok burde have gjort, før vi fik det implementeret med test hver dag, inden man møder ind på arbejde. Men var det fordi, Christian Weise, at der var en skepsis i sundhedsmyndighederne mod de her, netop de her hurtige test? Altså man ligesom sværgede til, at det skulle være den her mere sikre PCR-test? Ja, der var nok en unødig stor skepsis
i starten, vil jeg sige, der tror jeg, vi var mange, der var fokuseret på, at den lavere følsomhed, det kunne også give en falsk sikkerhed. Men altså det har vist sig at være et godt redskab alligevel, og der tror jeg godt, vi kunne have udrullet det hurtigere, og det tror jeg der, men jeg tror skepsisen mod kviktestene var nok en del af den årsag. Jeg tror så det har været uger, det har handlet om, men det var jo også uger, hvor epidemien kørte på fulde gardiner med tusindvis af nye smittede hver dag, så det kunne godt have gjort en forskel. Det er jeg faktisk ikke helt enig i, fordi jeg begyndte at råbe op om kviktest, da de kom til landet i oktober, og faktisk igennem hele november havde vi også nogle sessioner i orientering, hvor vi snakkede om, at nu steg smittetallene blandt de ældre, så man kunne sådan se truslen akkumulere med flere og flere smittede ældre, flere og flere udbrud på plejehjem igennem november og også ind i december måned. Og på det tidspunkt, der ved jeg i hvert fald slut november stadigvæk også, at Christian Brandt for orientering ringede ud til nogle plejehjem og fik at vide, at de var slet ikke opmærksom på, at de var kommet ind i rød zone. De testede stadigvæk deres personale en gang hver 6. uge med PCR-test. Så man kan sige, at ja, der var en skepsis over for hurtigtestene. Det forsinkede så udrulningen, eller i brugtagningen i Danmark i hvert fald i 2 måneder fra oktober til hen mod juletid. Men der var så også det øvrige, eller det ekstra problem. Så blev hurtigtest i øvrigt jo først rigtigt implementeret ude på plejehjemmene i februar måned. Så der var et yderligere delay fra, man ligesom begyndte at tage hurtigtest ind i varmen, og til de rent faktisk blev brugt på plejehjemmene. Og der kan man sige, der var det næsten for sent. Der var de ældre vaccinerede, der var der også, havde der været en meget høj dødelighed på det tidspunkt. Men det her problem med, at man ikke også fik taget fat i PCR-testen og frekvensen af testning på det her tidspunkt i oktober-november måned, hvor jeg er helt enig med dig, Christian, egentlig lykkedes det meget godt i de første måneder af efteråret, men fra oktober-november, der synes jeg, vi alle sammen kan se, at nu er det ved at gå rivrag ruskende galt, og så er det for lidt at teste med PCR hver 6. uge. Ja, Christian Weise, hvis vi ser på tallene, så var der 600 der døde på plejehjemmene i første bølge i foråret. I anden bølge, som vi burde være bedre forberedt på, der steg tallet med 1000, og der døde simpelthen 1600 mennesker. Var der lidt for langt fra de der skåltaler, Mette Frederiksen holdt om at passe på de ældre og sårbare, og så til det, der rent faktisk skete ude på plejecentrene? Jeg tror måske... Lige så meget det har været egentlig et spørgsmål om, at man har haft et andet fokus. Jeg tror, det som skåltalerne gav udtryk for, var et kæmpestort ønske om at passe på de ældre. Det tror jeg, alle var max opmærksom på. Men det, som så var fokus, det var jo at lukke plejehjemmene fuldstændig ned. Og det har man jo i den grad gjort, også i en grad måske, Så det næsten var for meget, så man lukkede ægtefæller og børn ude eller på 10 meters afstand. Og der tror jeg, Christine har fuldstændig ret i, at vi kom simpelthen alt for sent i gang med at screene de ansatte, eller alle, der kom ind og ud af plejehjemmet relevant med hurtigtest. Og så i stedet for havde vi fokus på at spærre de ældre inde, og det var nok ikke det mest relevante fokus. Christine Stabelbende, i dag går det jo bedre på plejehjemmene. Der er langt mindre smitte og langt færre, der dør. Kan det alene tilskrives vaccinerne, eller er det faktisk også lykkedes at få styr på smittespredningen? Det viste sig jo, da man begyndte at lave hurtigtest, både i Sverige, de svenske erfaringer, og også erfaringer, der var i Danmark, at så fangede man jo rigtig mange, der var på vej ind ad døren, personalemedlemmer, som var på vej ind ad døren på plejehjem, og som viste sig at være smittet. Så for mig ser der ikke nogen tvivl om, at det har gjort en forskel at indføre hurtigtest i den henseende, selvom det selvfølgelig også er vaccinerne og nedlukning og det generelle lave smittetal, som alt sammen bidrager til, at nu går det langt bedre. En ting, som jeg også er rigtig glad over at notere, at der er kommet i gang, som jeg forstår det, er, at personalet kan teste sig selv. Fordi da det så blev rullet ud med de her hurtige test, jamen, så blev det jo sådan noget med, jamen, så kom der en vogn ud en gang imellem.
den model passer jo rigtig dårligt på den virkelighed, der er på et plejehjem, hvor både plejepersonale, der skal ind på plejehjemmet, men også dem, der møder ind, før de skal ud på hjemmebesøg i hjemmeplejen, jamen de kommer jo ikke alle sammen der klokken 9, når bilen er der. De kommer jo ind i træskiftede vagter og skal jo gerne kunne testes, når de kommer. Så jeg mener, det er en afgørende faktor også for hvad skal man sige, skulle der komme mere smitte i samfundet igen og så videre. En afgørende faktor, at de ude på plejehjemmene selv kan teste personalet, selv forsvare lige når det passer dem, og også teste det her personale, som vi ikke skal glemme, som også skal ud i hjemmeplejen til de sårbare beboere derude. Ja, jeg skal lige høre, altså nu, man kan sige, I har jo nogle analyser her, og tillægger den her manglende